Hej, jeg vil bare lige minde dig om, at du er god nok, som du er lige nu. Det kan godt være med al den viden, vi får i dag, nærmest bliver tvangsfodret med i dag, at vi skal vide det hele, gøre det hele, være det hele, se bestemt ud, gå i bestemt slags tøj, have en bestemt slags frisyre, snakke på en bestemt måde osv. Det skal du slet ikke bekymre dig om. Du går i det, du går i, du snakker på den måde, du snakker på, du ser ud på den måde, du ser ud på, at du har den frisyr, som du nu har, og alt det der. Du har ikke brug for at blive dikteret, bare fordi at det er moden lige nu, og man skal være alt muligt. Så lad være med at hoppe med på den måde. Lav din egen måde. Vær dig selv. Det er fandme noget af det modigste, man kan gøre nu til dags. Det er at stå ved den, man er. Så husk nu, uanset hvad, du er god nok.